Velkommen til denne her korte introduktionsvideo i hvordan I skal lave en film, som jeres QR-kode skal henvise til. Denne her introduktionsvideo er ikke nødvendigvis den metode I skal bruge, men det er en metode man kan bruge, når I skal lave jeres film. Vi har valgt at vise, hvordan man kan lave en film ved hjælp af en PowerPoint-præsentation, som man så laver om til en YouTube-film. Vi vælger at gå ind og finde PowerPoint. Jeg åbner startmenuen, og hvis ikke at PowerPoint ligger klar her på startmenuen, så kan man gå ned i alle programmer, og så finde Microsoft Office, tryk på den, og så ud fra den vælge Microsoft PowerPoint. Når jeg har fået åbnet PowerPoint, har jeg nogle muligheder for at lave overskrifter og billeder osv. Jeg vil vise det her med bare 2 slides, for at det bliver hurtigst muligt. Jeg vil indsætte et billede. Jeg vælger et billede af en lastvogn og indsætter her på slidet. Jeg laver et nyt dias, altså et nyt slide, som ligger klar her. Og herfra så vælger jeg at trykke på indsæt billede fra en fil. Jeg vælger en ny lastvogn og indsætter billedet her. På jeres egen, som I kan se heroppe, så kan man klikke og tilføje titel. Så kan I jo skrive noget tekst, hvis det er det, I har brug for. I kan også lægge flere billeder ind på hver slide. Lad være med at lægge for mange billeder ind, så bliver det nemlig svært at se på selve YouTube-videoen. Og lad være med at lave alt for meget tekst. Det kan også godt blive rigtig svært at se på selve YouTube-videoen. Nu har jeg lavet de her 2 slides, og I har højst sandsynligt mange flere, når I laver jeres. Så skal jeg gemme den herude. Der trykker jeg gem som, og her der kan man så skrive, hvad videoen skal hedde, og jeg skriver min film nummer 3, og jeg vælger at gemme den på skrivebordet. Så skal vi lige kigge her, fordi vi skal ikke gemme som et PowerPoint-præsentation. Det er rigtig vigtigt, da YouTube ikke kan afspille en PowerPoint-præsentation. Jeg klikker her og vælger ud fra de her mange muligheder Windows Media Video og trykker der. Og her der trykker jeg gem. Nu har den så gemt denne her PowerPoint-præsentation på forsiden af mit skrivebord. Nu skal jeg have den over i YouTube. Jeg vælger at lukke PowerPoint. Denne her er lige i gang med at eksportere. Så vil vi ikke få gemt væk, så putter jeg den lige ned sådan her. Som I kan se hernede, så min film 3, den er kommet frem hernede. Den ligger klar på mit skrivebord, så er jeg klar til at eksportere den til YouTube. Nu skal jeg ind og åbne YouTube. Det gør jeg her. youtube.com. Jeg er allerede logget ind på min konto, og man kan ikke uploade en video, hvis ikke man er logget ind på en konto. Heroppe så er der en upload-knap. Den trykker jeg på. Så er jeg klar til at uploade nogle filer. Jeg vælger de filer, der skal uploades. Jeg trykker her og vælger mit skrivebord. Det er der, jeg har gemt den. Og så prøver jeg at finde den film, som hedder film 3. Den er her. Min film 3. Og der trykker jeg åben. Nu går YouTube i gang med at uploade filmen. Som I kan se heroppe, så står der behandler og er i gang med at uploade selve filmen. Sådan, så er behandlingen udført. Så vil den bagefter spørge mig, om jeg vil udgive selve filmen, og det vil jeg selvfølgelig gerne. Nu ligger den klar her. Så er vi klar til at udgive selve filmen. Hernede, så kan I se, at din video bliver live på, så kan I se det link, som I skal bruge til jeres QR-kode, ligger lige her. Her kan I så højreklik og så gemme selve linket, eller trykke på den. Skulle I gerne komme hen til selve filmen, som kommer til at køre her. Som I kan se, så kører filmen som en PowerPoint-præsentation, hvor den så skifter mellem de forskellige billeder. Sådan. Nu kan jeg så gemme herop. Jeg kan jo bruge den her link, hvis jeg vil det,
og højreklik og gemme og bruge som det link, som skal henvise til min video på min QR-kode. Det er så sådan her, at man uploader film til YouTube. Jeg skal lige være opmærksom på endnu en gang, man skal have en konto for at uploade til YouTube, ellers kan det ikke lade sig gøre.